Hejsa. Er der mon nogen af jer, der går og har lidt hovedpine her i sommerferien, så har jeg lige et par tips til, hvordan I kan afhjælpe noget af det selv derhjemme. Først og fremmest, så ligger der et punkt her, imellem tommel og pegefinger, her. Det sted, hvor det er ømt, der masserer man. Det er et virkelig, virkelig godt smertelindrende punkt, som egentlig smertelindrende for hele kroppen, men især til ting op i hovedet. Så det er rigtig godt til hovedpine. Masser det på begge hænder nogle minutter hver dag. Det er helt sikkert rigtig godt. Derudover så har vi også nogle punkter her på kraniekanten, og der kan man egentlig bare køre en tommel henad her, og der hvor det er ømt, enten så kan man bare holde tommelen fast der et stykke tid. Man skal ikke være for hård ved punkter på kraniekanten, men masser let eller bare hold fast der, hvor der kan være noget ømhed. En ting mere, det er også kæbespændinger kan give rigtig meget hovedpine. Så gå rundt, bare gå med 2 fingre i området på det ømme kæbemuskel. Ikke massere hårdt, bare gå. Og det kan også lindre noget hovedpine, som kan være forårsaget af kæbespændinger. Så det var lige en 60 ting, som I kan bruge her i sommerferien selv. Hej hej.